Velkommen til Perlerede. I det her lille videoklip, der viser jeg, hvordan man sætter perler sammen med særlig sølvtråd, så man får nogle rigtig fine ting ud af det. Vi holder også kursus i, hvordan man laver det her, så klik ind på vores hjemmeside og kig, hvornår vi holder det næste vigtige kursus. I det lille videoklip, så vil jeg vise, hvordan man laver sådan et armbånd her. Det behøver ikke at være et armbånd, man vikler sammen. Det kan også være en kæde. Den her har jeg sat sammen med ruskindsnor, eller en viklet kæde her, man sætter på en sterlingsølvsnor. Eller sådan som den her. Og det man skal bruge af materiale, det er noget viklesnor, nogle perler, en lås, måske en lille ting at sætte imellem her, og så 3 stykker værktøj, en fladtang, en rundtang og en knivtang. Jeg viser, hvad man starter med at gøre her. Man starter med at tage sit vikletråd. Bruger man sin rundtang. Og så starter man med at sætte sin rundtang her i siden. Og bukke et lille bitte øje. Sådan her. Når man bukker det lille øje, så tager man sin sølvtråd og kører den rundt om, sådan cirka 2 gange. Og retter den lige så forsigtigt ud, uden at hive i det, man har lavet. Nu har man fået lavet et lille fint øje, sådan her. Starter man med at sætte sin første perle på. Hvis snoren er for lang, kan man eventuelt lave den lidt kortere. Gør man ved at klippe den sådan her. Sætter jeg min første perle på her. Så jeg kan finde hullet. Der var den. Så kører man den op sådan her. Og så laver man det næste lille øje. Det gør man sådan her. Vipper og kører tilbage. Så man har lavet en bukning her. Så kører man tilbage, også cirka 2 gange. Så tager man sin knivtang og kniver helt ind her. Så tager man sin fladtang og kniver ind, så man sørger for, at man ikke river sig på det, man lige har lavet. Se, nu har man fået sådan en fin en her. En fin lille perle med 2 øjne. Så tager man sin sølvtråd igen og kører ind i det lille øje, man har lavet her. Sådan der. Så tager man sin rundtang og bukker en gang mere. Sådan her. Så tager man sit sølvtråd og kører rundt om. Så sætter man den næste perle på. Den er svær at hive i, så tager man lige sin fladtang og lige hiver til. Se, nu har jeg sat 2 perler på, sådan her. De sidder inde i hinanden. Så laver man et øje igen. Man bukker og kører omkring, cirka 2 gange. Så tager man sin knivtang eller sin knibetang, kniver af her, og så for ikke at rive sig på den der, så tager man igen lige og bukker den ind med sin fladtang. Nu har man 2, der sidder sammen, sådan her. Så gør man det hele en gang til. Man bukker. Kører omkring. Og sætter sin perle på. Så har man 3, der sidder ved siden af hinanden. Det ender med at blive rigtig flot armbånd. Nu vil jeg gerne vise, hvordan man putter en lille ring i stedet for en perle. Det kan være sådan en her, eller det kan være mange andre små ekstra sølvting, man kommer på. Så jeg har bukket her, men jeg har ikke kørt omkring. Jeg har altså ikke låst den. Så nu sætter jeg sådan en lille en her på. Så sidder den sådan her nede i. Så tager jeg og kører omkring igen, cirka 2 gange. Så har jeg fået min ring sat på sådan her. Så tager jeg min knivtang, klikker af og trykker den ned, så man ikke river sig på den igen. Så har jeg min ring siddende her. Nu skal jeg jo have den anden sat sølvtråden på igen.
kører man den op sådan her, og rundt om, cirka 2 gange. Hvis man har fået lidt for meget, kan man lige klippe det af sådan her. Og nu sætter jeg min perle på igen. Jeg har fået sat et fint lille led på her. Man kan jo sætte alle mulige perler på. Nu har jeg valgt fine hvide ferskvandsperler. Jeg synes, det bliver sådan et flot og klassisk look. Men man kan jo vælge hvad som helst at sætte på af kæder og perler. Og alt efter hvad man vælger, får man forskellige udtryk i det, man sidder og laver. Se, nu er jeg næsten færdig med kæden. Jeg har målt den, at den passer min arm nu. Så nu skal jeg have sat en lås på i den sidste ende her. Det gør man sådan her. Man har sat den sidste perle på, og man bukker omkring. Man gør det ligesom da jeg viste, hvordan man satte det lille led på. Jeg har valgt at sætte en S-lås på denne her. Så man putter låsen op her. Og sætter den op i sådan her, så den kører rundt fint. Så tager jeg min fladtang. Holder fast her. Og kører rundt og lukker den. Cirka 2 gange igen. Sådan. Så tager jeg min knivtang og knipper af. Og fladtangen igen. Og så får man ikke river sig på det. Så sidder der en ekstra lille lås på her. Den har jeg slet ikke brug for. Så den smutter jeg af. Og så kan jeg lukke mit armbånd sådan her. Så fikst og færdigt er det. Og rigtig, rigtig flot og unikt.